Jamen, kan man sige, det visuelle element for mig er jo super vigtigt i det, man jo har at gøre med. Jeg har at gøre med elektronisk musik, mest af alt. Så der er ofte ikke en vokalist på. Altså hvis vi sådan rent live, så er det jo super vigtigt, at der ligesom er noget stærkt lys eller noget scenemæssigt, der ligesom kan forstærke det her. Og ligesom have nogle ting kørende enten på en projektor eller de her forskellige ting. Og ligesom få ekstra, sætte noget af en ekstra stemning, fordi at når folk går ud og ser dig på en festival eller ser dig med til en koncert, så er det nemlig det, at de hører dig ikke, de ser dig til en koncert. Så det er super vigtigt, at der ligesom er sådan noget for øjnene, som ligesom kan forøge oplevelsen på nogle forskellige måder. Og rent personligt, så er det jo ikke noget, jeg har tænkt så meget over før for nylig, da jeg rent faktisk er begyndt at spille noget mere ude. Før i tiden har jeg jo slet ikke sådan rigtig været ude. Det har jo bare ud med musik, sætte det online, ikke? Og mit, kan sige, rent online, der kan man sige, jo, så kan man sætte et lille fedt billede op. Altså, der, på min personlige SoundCloud er et billede af en blomst. Altså. Men jeg kan også rigtig godt lide planter og det naturlige. Så hvad jeg har prøvet at sigte lidt efter rent visuelt, det er jo meget det her med, at jeg laver elektronisk musik, men æstetikken er meget naturlig på nogle måder. Og måske lidt tribal. I det, at vi, eller det, ja, mit hold og jeg, vi har valgt at bruge en tatovering, jeg selv har som mit logo. Og det er jo egentlig, jeg har på brystet, som jo er med elefant med et øje og sådan lidt. Og hvor det kommer fra, det er jo simpelthen, at i Uganda, hvor min far er fra, der er en masse forskellige stammer. Og en af stammerne hedder Inju, som betyder elefant. Og det er den, som min familie er en del af. Så jeg valgte simpelthen at få lavet den her tatovering, der var 18 år. Jeg havde ingen planer om overhovedet at bruge det til noget senere. Det var egentlig bare noget personligt for mig. Ligesom for det ind. Og jeg fik snakket med en manager, og vi kom på ideen af, hvorfor bruger vi ikke det her som logo til det projekt. Og det, jeg synes, jeg gav super meget mening. Fordi igen, det er noget, der er meget tæt på mig personligt, ligesom musik jo er. Men det gav også samtidig den her vibe, selvom det ikke er nødvendigvis sådan noget tribal musik, jeg laver, eller der er måske ikke så meget, der er jo egentlig ikke så meget en ugandisk inspiration i det, jeg laver på den måde, så giver det stadig den her, kan man sige, mystiske ting ved det, altså det her med, at det er en elefant og et øje og noget, der ligger sådan lidt rundt om, ikke? Og så det elektronisk musik, sådan, hvordan giver det lige mening? Simpelthen at skabe det her lidt tribal stamme-agtige element, der er i det. Fordi ja, når det kommer til stykker, så elektronisk musik kommer jo an på trommerne og de her meget primal elementer, der er i det. Så ligesom at dykke i det, ikke gøre det alt for kompliceret, meget simpel symbolik, hvis man kan sige det sådan. Og så rent, kan man sige, som person og kan man sige, måske den måde, jeg ser ud og sådan, der har jeg egentlig også tænkt, der skal ikke være for meget, hvis man kan sige det på nogen måde. Det er ikke sådan, så du ser mig lige pludselig få masser af metal. Jeg har jo selvfølgelig lidt piercing og sådan de her forskellige ting. Men det er egentlig ikke noget, jeg har sådan rigtig haft en plan med rent til mig som artist. Det er egentlig meget mere mit personlige look, end det er noget, der har at gøre med den musik, jeg laver. Men det er jo måske også bare fordi, at så kommer lidt mere min person måske ser også mere til udtryk. Når det er, at jeg er ude. Og fordi der er jo den her forskel på, at der er jo dig som person, og så er der dig som udadtil, kan man sige, til mennesker på Instagram eller whatever, alle de her ting her. Og jeg prøver så vidt som muligt, at de her to ting ikke skal måske ikke adskille sig så meget. Netop så, at folk ligesom får den samme person, som de ser, når de møder mig, eller hvis jeg møder folk på nogen måde. Så ja, visuel æstetik, det er også stadig noget, jeg selv er i gang med at lære meget omkring, og stadig bliver inspireret meget af. Men indtil videre, så kører jeg meget i det simple, fordi nogle gange så er det less is more i mange tilfælde, hvis jeg det behøver ikke være utrolig overdrevet. For mig så skal det bare være naturligt, der skal være nogle simple, hvad hedder det symboler, og nogle simple farver.
Så det jeg har kørt med indtil videre, synes jeg har fungeret meget fint. Men det er selvfølgelig også noget, hvor jeg er stadig i gang med at lære en masse omkring det. Og hvordan jeg vil være udadtil, fordi at nogle gange så går det også op for en, at det her med at bringe ens egen person og ens image meget tæt på hinanden, kan jo også nogle gange have nogle negative konsekvenser på nogle måder. I hvert fald i det visuelle, eller hvis man kan sige det sådan. Egentlig ikke så meget sådan, fordi at det går ind og at der er folk, der kan sige sådan din og dan, og hvorfor gør du sådan og sådan. Ikke så meget det, men måske mere det her med, at alle behøver måske ikke altid kende en, som man er heller. Så også det her med at skabe den distance, der er mellem det. Så det er som sagt stadig noget, jeg er i gang med at lære, noget jeg er i gang med at udforske, men man kan sige, for at lære grænsen at kende, skal man jo være krydset den. Så må jeg jo se, hvor den er, ikke? Ja, jeg er sådan rent visuelt, så tror jeg også, jeg for fremtiden gerne vil tage nogle flere chancer, hvis man kan sige det. Det er jo også det, det er utroligt sikkert, det som jeg har kørt indtil videre, jo, synes jeg. Det eneste, der måske lige er lidt våget, måske, det er jo et enkelt billede, jeg har, hvor jeg står i bar overkrop, men det er jo meget normalt i nyse dages, jo, ikke? Det er måske lidt mere våget for mig personligt, når jeg ikke sådan rigtig har været sådan så meget ud til. Så det er måske det, hvor man kommer ud i det der med, at så begynder ens image eller den visuelle æstetik også at trække lidt mere i den personlige ende af dig. Hvor at man automatisk ikke kan have den ene eller anden, men man kan sige, så trækker den personlige, det er ens eget personlige udtryk, trækker måske lidt mere i den visuelle æstetik, der er i hele dit projekt, trækker den vej. Men nogle gange kan du også godt begynde at trække den anden vej. Og det ser egentlig ikke noget galt med. Det er igen bare det her med grænser. Man skal også lære at kende sine egne grænser at kende, og vide, hvor man står, og hvor meget man ligesom vil vise. Og jeg kan sige, det er også det her med, at visuel æstetik er også blevet super vigtigt. Det har været meget vigtigt for artister før i tiden, men det var også meget, meget, meget lettere for vokalister at have et visuelt udtryk. Fordi at de står lidt med i forgrunden. Jeg har et eksempel med min første musikvideo, der er jeg ikke engang selv med. Der har jeg bare fået samlet en masse dansere, og ligesom taget en masse sådan meget rolige skud i skove, og sådan lidt en blanding af, vi har en basketbane, og lidt ind på Nørrebro, og lidt forskellige ting derinde, men så har vi også taget ud til nogle forskellige skove, og filmet sådan klokken 6 om morgenen, så stadig er morgenduk, og sådan nogle ting, som ligesom er den her blanding af, er det naturlige og det unaturlige. Og det er måske lidt det samme, som jeg har med musikken, eller med mig, med æstetikken der, med at man har den her blanding af det her tribal her, som simpelthen er med elektronisk musik, må man ikke sige. Den elektroniske musik er meget bundet i det unaturlige på mange punkter, det digitale. Og så har man så også naturen, og jeg kan sige, selv lydbølgen i sig selv, der ligesom går ind og bliver til en ting. Og så ja. Til min første musikvideo, der var inspirationen bag den faktisk det her et track, der hedder Blood Flows af SOHN, hvis det er sådan, man udtaler det, håber jeg. Hvor der ligesom også bare var de her stille skud af naturen, og ligesom bare gav den her stemning frem for, at ligesom man i de fleste videoer, musikvideoer måske, der har man nogle frontfigurer, eller nogen, der står og laver nogle ting, eller man har et meget mere aktivt narrativ på noget, hvor der foregår mere en handling, eller hvor handlingen måske går lidt hurtigere, frem for at man ligesom bare kan have de her stille skud, hvor der ikke sker så meget. Det er måske også meget der, jeg læner til rent personligt med, at der behøver ikke ske så meget i min fremtidige musikvideoer, for den skal jeg skyld. Men ligesom med alt andet, så er der også stadig noget, der er meget nyt for mig. Noget, jeg stadig er med at udforske. Altså, hvis man har én video ude, så kan man jo ikke sige, at det er her, man står jo. Man skal have en lidt større diskografi, før man ligesom kan have et helt billede af, hvem man er udadtil. Men det er i hvert fald det, jeg starter. Og det er lidt af den vej, jeg vil prøve at følge. Og prøve at gøre det den vej.